Gaskaffe in die Kisten. Muss ich mal vorbei und schicken. Ich will nicht, dass es hingehen. Er de sikker på, det er en god idé at mødes med hende? Hvis vi er sammen nu, så betyder det altså ikke, at jeg elsker dig. Alle elsker mig. Alle tilbeder mig. Du har forandret dig. Alle andre end dig ved det. Var det ringgreven, der forførte dig? Eller lader du selv op til dem? Du kan gøre det, Christian!